Altså Dantaxa, eller 435, hvis I lytter med. Bliv bedre. Talk to him. What's up? Spændende en halv times køretur ind til Boston. Det bliver fuldstændig vanvittigt at se baseball, og sådan første gang prøver sådan bare tage på et stadion, og så igen, at der bare sådan overhovedet ikke er noget pis med, at man sidder i kørestol. Det var også sjovt, fordi i går, der var vi godt eksempel på, at wokeness-kulturen er lige som den skal være. Det er jo, at der er en masse mennesker, der står i vejen. Min hjælper, han spørger så, hey, kan du lige flytte dig? Og så siger jeg, altså, hvorfor det? Og det er fordi, han sidder i kørestol, jeg kan ikke komme forbi dig. Og så siger han, hvad har det noget at gøre med mig, at han ikke sidder i kørestol? Hvor man er sådan, okay, altså, det er jo rigtigt nok. Det har jo ikke noget med ham at gøre, at han sidder i kørestolen. Han skal stadig flytte sig. Men okay, det er den behandling, man får. Og det er på en eller anden måde federe end den der sådan, folk holder 5 meters radius ind til en, hvor man er sådan, nej, må jeg lade være med at røre ved ham, hvis han savner måske på mig eller et eller andet. Det kunne jeg også godt finde på at gøre. Fantastisk. God oplevelse. Lad os se, hvad det kan. Banger! Hvis dig, der spiser ting, ser med. Jeg kan bare sige, kom til Boston og spise lobster rolls. Man skal passe på kantstenene. Det er fandme farligt. Det er næsten værre end trapper, faktisk. Mit nemesis, det er baseball. Det er vanvittigt. American style cheeseburger. Okay. Stiller lige op, bro. Fenway Park. Vi ender til baseball. Fuck the Philly! Vi skal lige opgradere pladser uden at betale noget. Det er de mange fordele ved handikortet. Tak for i aften. Det har været en vanvittig oplevelse. Vi har vundet, men vi har ikke rigtig vundet, men jeg føler, vi har vundet. Jeg har i hvert fald vundet. Og jeg er fucking træt, og jeg er fucking stiv. Og det er fedt. Vi ses. Nå, chef. Hvad har vi fået dagen til at gå med her i dag? Ikke en fucking skid. Jeg har bare siddet og skrevet mails og været i møder, fordi at jeg er på ferie og har det fedt. Kan I ikke se det? Det er sådan her, jeg har det fedt. Jeg har også mailet lidt... Hvad driver dig, hvad de laver, og hvad kunne du godt tænke dig at lave det over? Jamen altså, nu positionen er så speciel, så pitchede jeg ligesom den her idé til at lave en platform, der ligesom... Vi har lige været til møde ved det Danske Innovationscenter i Boston, og lige få lidt styr på, hvem det er, vi skal snakke med i min startup virksomhed, for at go big, og i USA, der skal man go big. Må man godt drikke i offentligheden i USA, Johan? Nej, det må man ikke, og hvis jeg skal i fængsel, så er det noget pis. Men Bud Light, det er ligesom vand, men bare bedre. Vi er til Big Boy-koncert her i Boston. Kæmpe god Stemning. Vi er til koncert. Det er helt vildt her i USA. Jeg føler mig hjemme. Mennesker kigger ikke mærkeligt på mig. Og jeg føler, at jeg kan være her, uden at være til besvær. Og det er fucking dejligt. Jeg vil ønske, at det var mere sådan her i Danmark. Jeg er bare virkelig taknemmelig for tilværelsen lige nu. Boston Celtics, de er blevet mestre. Det er vanvittigt. Kæmpe stemning af en. Jeg vil ikke lyve. Jeg er lidt stiv oven i hjernen. Der er fuld strøm på kørestolen i dag. Det er fuldstændig insane jo. Og der er fuld strøm på mig nu. Så det kan kun blive en god dag nu. We're gone viral because people think I am very funny. Because I'm in a wheelchair and I have humor. That's awesome. Your humor and personality are resonating with people. You could create content around your unique perspective and experiences. For example, you could share funny stories, day in the life vlogs.
vanvittigt flot, det her, hvis vi bliver herovre. Det er det officielle Memorial Library. Jeg skal ikke lade som om jeg ved skidt om noget af det her. Gør jeg ikke. Men hold kæft, hvor er det flot. Jeg mener, Hawking havde meget med Harvard at gøre. Men man kan sige, når man kigger på de trapper, så tænker man, der er ikke meget Hawking over det. Men der er jo tilgængelighed overalt. Der er jo sådan nogle accessibility ting, og der er jo fandme handicap-tegn over det hele. Sindssygt. Det er fucking varmt. Vi skal have noget at spise, tror jeg, og drikke. Ciao. Så er vi sgu på IHOP. Det var lige stormet en lille smule. IHOP står jo for International House of Pancakes. Så kører vi sgu lige en Pancake Challenge. Vi starter med en lille quesadilla. Se om vi kan komme igennem 10 af dem. Det lyder jo ikke meget, men det er altså et godt stykke over de 1000 kalorier. Så det er fedt. Og vi skulle lige fange os en lille forret her. Jeg føler ikke, at det var sådan lidt større forret, jeg lige havde tænkt mig. Men det starter med pandekager, og det slutter sgu også med pandekager. Skål, og vi ses lige til hovedmåltid. Så er spørgsmålet jo, hvordan fanden kan vi lægge den herinde? Velkommen til den her Pancake Challenge. 10 af de her basser. Jeg ved ikke rigtig, hvad man skal gøre. Jeg spiser jo en lille forret. Altså, hvordan skal jeg spise dem her? Det er lækkert. Jeg skal se tørre i dem her. Det er jo der skulle sirup her. Stop for helvede, stop. Stop, hvorfor skal jeg sige stop? Det var alt for meget, det her jo. Ja, okay. Der er ikke god sirup. Men man må også sige, altså... Jeg skal også på den kongevinkel her. Altså, det fyrer som mig skal æde cirka 10% af min kropsvægt. Altså folkens, jeg lovede jer, at jeg ville prøve at se, om ikke vi kunne gøre noget, så man kunne følge med i, hvad der skete. And here we are. Det er ikke et kønssyn, ikke meget komfortabelt, men stolen er blevet nu tjekket ind af personalet, og jeg er blevet flyttet herover af min hjælper, og så kommer jeg ind i flyet lige om lidt, og bliver løftet derind ind til vores sæde. Jeg sidder på kørestolssædet nu faktisk. Det tager vi så med ind og sætter på sædet, og så spænder vi en sele fast rundt om mig, så jeg ligesom sidder fast. Så ja, måske kan vi filme noget inden for flyet af, men det er egentlig bare det er faktisk ikke så vildt igen. Vi er kommet med flyet nu. Stolen er tjekket ind. Jeg er blevet løftet hele vejen herind. Kæmpe kaos. Vi har åbenbart ikke siddet 3. Mine store, stærke, kæmpe biceps. Altså, jeg har lige set så store biceps før, men vi er her, og vi lever. Og jeg sidder fast med en sele den her gang. Jeg har det flyvende. Jeg sidder her 8 timer. Jeg er bare glad for, at det lykkes nu. Så har det sgu bare været en fucking vild tur, og ja, det er sygt at sidde i flyet. Og jeg tror, at det går alt sammen. Der er lys for enden af tunnelen. Og husk på, alt er lort, hvis alt er nederen. Så husk på, der er nogen i verden et eller andet sted, der har det 5 gange lige så nederen som dig. Tak for nu. I know it's new to us. Hard to let your feelings take control. I've been there before, but if you're not right, then let me know. Don't you hide it, let me know.